Det havde du ikke regnet med, hva' MJ? Jeg sidder med alle mine venner fra Julesminde på min båd. Jeg har sejlet hele vejen fra Mykonos herop, kun for at komme på Julesminde havnefest. Det er et svin. Til Julesminde havnefest. Jeg har været væk i noget tid, nu er jeg tilbage, for at give folket det, de gerne vil have. Nemlig mig. Suspekter er desværre begyndt at lave shots. Fuck. Det er altid i uge 28. Og hvad er det, der sker i uge 28? Der er havnefest. Skål for det. Skål. Det er stive. Vi er stive. Mere stive. Det er jo sådan her, det er inde i mit hoved hele tiden, nemlig. Hver gang jeg vågner, så er det bare det her, der kører. Karuseller og høj techno. Og så bare mig, der sidder alene inde i mit eget hoved med en øl. Og græder. Okay. Vil du gerne ind i teltet? Shit, mand. Vi skal have shotsrør, jo. Det skal vi! Det skal vi! Vi skal have fucking shotsrør. Jeg skal også have. Fucking skål. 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 Hold din kæft, MJ. Sig lige til MJ, han skal holde sin kæft. MJ, du lukker bare røven. Det er ligesom på alle de andre videoer til Apple TV. Du holder bare din kæft, ikke? Okay, så giv MJ en kram. Jeg har da noget dårligt af de her shotsrør, MJ. Jeg skal op og prøve den der, Emil. Vi skal op og prøve den. Emil, tør du ikke, eller hvad? Tør du ikke? Vi har godt droppet det. Nå, men vi kan bare sige nu, at det er fordi, du ikke tør. Det er jo fint nok. Det kan vi sagtens sige. Jeg fortryder alt. Jeg fortryder mit livsvalg. Jeg fortryder, at jeg overhovedet tog med i dag. Jeg fortryder alt. Problemet er, Emil, de her markeder, det er jo sådan, du ved, det er en romaner, der har stået her hele natten og skruet alt det her sammen. Det falder jo fra hinanden. Det var ikke min vilje. Altså indtil videre, så er det her måske den fedeste festival, jeg nogensinde har været på. Roskilde Festival, go fucking home, man. Kom til havnefest i Julesminde og sut en æselpæk. Hvem er det ikke godt, det her? To the place I belong. Og jeg fik dårlig samvittighed, fordi jeg kunne se, det gjorde ondt. Og du blev bare mast. Fuck. Hvorfor er det også, du ved de her ting? Hvorfor får du også til at gøre de her ting? Emil, tør du ikke, eller hvad? Også min. Det er lang tid siden, jeg har fået pik i munden til en havnefest. Det er ikke første gang, men det var lang tid siden. Godt at se dig. Paul er ham, der laver alt mit merch og alt Suspekt merch. Suspekt merch sælger rigtig godt, men vi har en pølse-t-shirt med mig, som sælger dårligt. Så gå ind og køb den. Ej, vi har også en Jyllands-t-shirt, der sælger dårligt. Og har vi lavet sådan en? Ja, den sælger jo rigtig dårligt. Ja, det er rigtigt. Kan man ikke lige sige, at man skal bare lige huske, at næsten til alle Suspekt-koncerter er der sådan en flot merchandise-båd, hvor du bare kan gå fuldstændig fucking agurk i t-shirts, hvor der står noget med patter på. Hvad glæder du dig mest til egentlig? At spille i aften eller høre en føl? At spille i aften. Okay. Og det er bare ikke det rigtige svar, det er ikke det, du mener. Jeg glæder mig i hvert fald til at prøve at overgå en fønelsshow, der vi skal jo ud med at skrue bissen på, hvis man skal... Det er Paulina. Ja, præcis, hvis man skal være vildere end Paulina. Men altså, det er jo for sygt at have en havnefest, hvor Suspekt og en fønel kommer. Det er jo ren smadret. Ren smadret kasse. Det bliver et helt sygt telt der, hvis du lige kan kigge. Du er selvfølgelig ikke så høj, men der, det er et lille telt. Ah, det bliver jo helt vanvittigt. Det er jo en stor... havnefest. Jeg elsker også, man kan se, at vi tager havnefest, når baren er større end der, hvor folk kan stå. Der har de jo regnet den ud. Ja. Kan vi skjule det lidt? Jeg går og drikker Red Bull. Jeg kan aldrig reklame. Let's go. Go, my buddy. Men i dag er det altså endelig telt. Det er for havnen. For havnen. Ja, det kommer til at koge. Det kommer til at blive fucking varm. Og folk kommer til at fly en fuldstændig. Jamen det kan noget helt vildt. Vi har teltet der. Su, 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 su
Det gik da meget godt, det gik da meget godt. Der var der pisse varmt derinde, mand. Jeg har jo ikke kunne filme noget, der er blevet dukket. Er det rigtigt? Ja, både mig og Vilma. Det var ren hamam. Rune, det var en fucking fed koncert. Arlen, vi elsker det. Det var mega fedt. Jeg har ikke spillet telt. Varm dampet, så jeg synes. Ja, vi har ikke spillet telt i årevis. Altså, det er fucking sindssygt at komme ind. Ja. Vi har aldrig været boostet lidt en koncert, men i dag der trak den sgu lidt altså, til allersidst. Ja. Det gør ikke noget. Nej. Det kan man også mærke, man lever lidt. Det er også meget godt. Det bliver, hvis man må anmelde noget i de her dage her, så bliver det 6 ud af fucking 6 stjerner. Hallo. Hej. Hej. Tak. Hey. Du var så fucking fed, du var. Hvad skal du have? I er så fucking fed. Tak. Og hellere komme ind. Det er det, jeg siger. Jules Minde er for sygt. Altså, ja. 6 ud af 6 stjerner til Jules Minde, det er altså, måske det mindste sted, vi kommer til at spille på hele den her tur. Og det har absolut været det vildeste. Det der telt var fuldstændig op at koge. Det var som at gå ind i en fucking sauna og shippe i 75 minutter. Altså. Ja. Jonas Fitzel, der er turmanager på Suspekt, der har arrangeret, at jeg skal have et godt kamerat af din her aften. Okay. Det kan jeg godt se, ja. Og hvad er et vodka på? Jeg får hældt en hel flaske vodka ud over mig. Det var dejligt. Så det er bad i vodka. Derfor hedder det et vodka-bad, MJ. Altså, du er jo også. Jamen, oppe til Riff, Guten Flugskæg, og vi er jo kommet til Gilly Løjseren, hvor vi skal spille her senere i aften med Suspekt. Men inden da, er jeg blevet bedt om at komme ind og være DJ for Emil Lange. Don Emil Lange. Jeg er ikke skidt, som skal vi have den. Jeg er da kæft bare af helvede. Hun er glad, det hænger.
man vil i luften. Spændt op til nogle vinger. Vindsivet for kusten. Hun flækker for nogle mænd. Flækker for nogle kvinder. Hvad er det? Stop, hør. Ja, hun går så klart. Hvad er det? Der er stak i nogle penge, der er klar. Nu skal vi op til danserne og spørge, hvad de byder uventede gæster. Rooney! Hej! Okay. Hej, Rooney! Hvad byder man uventede gæster? Hvad byder man? Shots, ja! Det er så behageligt ud. Tak. Vi ses.